Godmorgen. Næsten formiddag, det er nogle timer siden. Jeg står op, klokken den er ved at være 7:30 eller sådan noget. Der har helt været ganske stille og roligt i stallen i nat. Der er lige kommet et par tvillinger dernede i bunden. Dem går vi lige ned og kigger nærmere på. De skal nok lige ind i en indhegning. Og så tror jeg, det vil være tid til Thomas nok skal op snart. Så vi kan få flyttet rundt på nogle flere for og lam i dag. Fordi der kommer helt sikkert nok nogle flere i løbet af weekenden. Det er skønt, men dejligt, at de lige gider holde lidt pause om natten. Det kan vi godt lide. Så er det eneste, jeg gør, det er lige at have sat vækkeuret, og så kigger lidt på vores overvågningskamera, om der sker noget, eller ikke sker noget. Men jeg tror, jeg er nødt til at gå ned og fjerne hende dernede, fordi at der står en, der er møg nysgerrig dernede. Så hun kunne måske godt finde på at prøve at stjæle et, og det gider vi ikke. Det er noget værre noget, når hun så selv får sin egen, så har hun jo alt for mange lam lige pludselig, det duer ikke. Så dem går jeg lige ned og flytter ind i en lille boks. Så er de blevet flyttet ind i en lille boks. Det kunne jeg gøre så nemt. Jeg kunne bare lige åbne lige, og så lige skubbe dem lige så stille ind, og så fulgte hun gladeligt efter. Men hun er ikke glad for mig. Se, hun stamper i jorden, og det betyder, kan du skrubbe af? Det er mine lam. Og det er jo sådan så bare godt nok, at hun er beskyttende over for sin lam. Det kan vi godt lide. Men samtidig så er hun jo bange, når jeg er her, kan man sige. Så derfor så bliver jeg ikke hængende ved dem alt for længe. Og de har det fint. Så nu vil jeg gå ind og vække min kære mand. Få noget at spise. God dag. Hej. Jeg sidder nok lidt uheldigt i forhold til en film. Men det er simpelthen fordi, jeg sidder og nyder solen. Og fordi at jeg har effektiviseret lidt i dag. Så jeg sidder her lige ude foran lammen og holder øje og skræller kartofler samtidig. Det er fandme smart, hva? Det er effektivisering, som vil noget. Og samtidig med det, så han er jo kørt med racerbil, og det spiller bare det hele. Så det er bare en rigtig dejlig dag, og der kommer nogle fine lam. Så det er bare godt.